En gange en meter. Det er plads nok til at forme Danmarks fremtid. Men hvor er det, vi vil hen? Skal vi slippe dyrene fri? Eller holde priserne nede? Skal Anne-Marie og hendes kolleger behandle alt? Og skal vi blande os i, at de fleste af Klaras venner er begyndt at ryge? Eller er det deres eget ansvar? Hvor meget længere skal Bjarne arbejde? Hvor cool kan vi tillade os at være i forhold til den globale opvarmning? Og skal vi rive bygninger ned for at forhindre ghettoer? Og hvad med Maliha og integrationen? Skal der flere betjente på gaden? Flere pædagoger på Villas stue? Eller gives flere midler til forskning i demens? Så Villas morfar ikke glemmer ham. Og hvor skal pengene komme fra? Skal vi skære i kulturen? Sænke SU'en? Eller sende forsvaret hjem? Hvad er det for et Danmark, vi ønsker? Det kan vi heldigvis være uenige om. Men når vi træder ind på de 1x1 meter, så står vi dog alligevel sammen. Sammen om at tage del i Danmarks fremtid. Følg folketingsvalget på TV2. Alt det, vi deler.